Teaterstykke af Karen Blixens liv. Den 17. april 1985 blev Karen Christensen Dinesen født på Rungsted Lundgård. Hun er andet barn ud af 5 søskende. Siden hun var barn viste hun tydeligt kunstnerisk anlæg, hvilket betød, at hun tegnede og malede meget. Karen er en rigtig sprogøre, for hun kendte til mange sprog. Oui, si, yes, yeah. 1904 var året, hvor hun startede på Kunstakademiet, hvor hun hermed debuterede med teksten Enebord. I 1912 var året, hvor hun forlovede sig med sin halvfætter. Jeg elsker min fætter! Han hed baron Bror von Blixen-Finnicke. Sammen drog de til Kenya, som dengang tilhørte det britiske imperium. Her blev Bror manager for en kaffefarm. Jeg har opkaldt den afrikanske farm. De giftede sig hurtigt, men ikke kort efter blev deres lykke brudt af, at Karen Blixen fik syfilis, en kønssygdom. Jeg blev behandlet med kviksølv de næste mange år, hvilket førte til mange lidelser. Det tog hårdt på deres forhold. Jeg er ikke egnet til at drive denne farm. Derfor har min familie besluttet, at Karen skulle overtage. Det bliver 7 år, så nu bliver jeg skilt med hende. Og således blev de skilt. Efterfølgende blev Karen forelsket i en engelsk adelsmand og militærpilot, Dennis Vince Hatton. Han opholdt sig ikke meget af sin tid her, hvilket kommer meget ked af det. Han forlod mig ved et tragisk flystyrt. Hun måtte så modigt kæmpe om at få farmen til at fungere, men i 1931 var falliten en realitet. Blixen var nu 46 år, fuldstændig ruineret og måtte flytte tilbage til Danmark. Hun flyttede hjem til sit barndomshjem og hjem til sin kære gamle mor. Her begyndte hun at skrive en samling fortællinger, som blev godt modtaget af læsere og kritikere. En af Karen Blixens noveller hedder De Blå Øjne. De Blå Øjne er fra 1942, og den indgår i samlingen Vintereventyr. Novellen handler om en ung skipper og en smukke kone, Severine, som han er meget forelsket i. Skipperen får lavet en gallionsfigur til sit skib, som ligner Severine så meget, at hun bliver jaloux på den. Under en sørejse får skipperen 2 blå safirer forærende, som han får sat ind i gallionsfigurens øjenhuller. Da han kommer hjem, bliver Severine igen jaloux, nu over, at han ikke har foræret hende de blå safirer. Natten før skipperens næste sørejse lister hun sig ned til skibet og bytter de 2 safirer ud med 2 stykker glas. Men snart efter skipperens afrejse begynder hun at miste sit syn. Severine besøger en klog kone for at få råd, men hun kan ikke hjælpe, da der, som hun siger, er blevet begået en uret. Severine vil bede sin mand om forladelse, men efter det kommer der besked om, at skibet ved højlys dag er sejlet ind i en klippe og er gået ned. Historien De Blå Øjne kan sættes ind i Karen Blixens eget liv. Hun var selv gift med en mand, Bror Blixen-Finnicke, der ligesom skipperen i historien var meget glad for andre kvinder og ikke altid værdsatte sin egen hustru. Med handlingen om Severine og hendes oprør mod sin mand sætter Karen Blixen netop fokus på noget, hun tit er optaget af, netop kvindeoprøret. I 1962 døde Karen Blixen. Hun blev 77 år gammel, svækket af sin mange års sygdom.